Varsomt, langsomt falder nattens skygge. Grib den, føl den, skøn som noget smykke. Vend dig uden gys, bort fra dagens grelle lys. Glem den barske dag for dit øjeblik, og lyt til nattens lokkende musik. Hørte du min musik? Så synes jeg, du skal belønnes. Sæt dig og lyt et øjeblik, og jeg vil give dig et fantastisk tilbud. Der findes smagfulde folk og væsener i hele verden. Folk har temaer, som kan transportere dem fra det ene land til det andet, hurtigere end du kan blinke. Der findes folk med oldgamle magiske våben, som kan dræbe på flere 100 meters afstand. Opfindelser, der kan transportere folk op over skyerne. Men alligevel ser man ikke heltene samles, når deres eventyr er overstået. Selvom deres historie lever videre som legender, så forsvinder folk bare sporløst fra verden. Hvorfor? Nogle påstår, de dør, eller fortsætter deres eventyr ved at sejle væk fra den kendte verden, ud til de ukendte. At de har fundet en vej op i himlen. Nogle påstår, at de bare holder sig skjulte for at overlade monstrene og eventyrene til de unge. Sandheden er dog langt mere grusom. Bare den Silver Mask var den første, der startede et rygte for cirka 10 år siden. At der var et korps af verdens vogtere. En flok af magtfulde mennesker, der skulle bo på et skib så højt op i himlen, at ingen kunne se den fra jorden. Disse folk skulle kidnappe de personer, de mente var en belastning for verden, og holde dem indespærret på deres skib. Ved at flyve på magiske skyer, dykkede de ned på jorden, udvalgte tilfældige eventyr og tvang dem med op over skyerne. Her kunne de så rådne op resten af deres dage i fængselsceller. Problemet er bare, det sidste er ikke bare et rygte. Jeg har set det. Der findes faktisk et skib højt over skyerne, udstyret med robuste fængselsceller og magtfulde mænd og kvinder, der holder folk indespærret mod deres vilje. Flere af dem mennesker og andre væsener, der var til fare for sig selv og deres omgivelser. Men der var ingen test, ingen kontrol, ingen høring. Alle fanger blev flået fra deres venner og familie fra landjorden, uden en forklaring, uden en retssag. Nu får det her en vigtig historie. Jo, skal du høre. For 7 år siden ramte Year of Suffering os alle. Hungersnød, epidemier, snevejr om sommeren, efterfulgt af en hedebølge. Det var under dette helvedes år, at en gigantisk skypumpe formede sig i Thespians rige. Et fænomen så ekstremt, at det ikke kunne være naturligt. Jeg så skibet den dag i maj 898. Jeg husker, hvordan tusindvis af mennesker døde på sekunder, da naturen rasede på landjorden. Der blev taget en beslutning, og en løsning blev fundet. De sendte skibet ind i stormens øje og fik opløst skypumpen, inden den ødelagde resten af verden. Men der skulle bruges mange kræfter og meget magi for at gøre det. Og skibet mistede flere af sine fangevogtere og sit mandskab. Det betød, at skibet blev kastet ned fra skyerne og landede i en sky af brædder og døde fanger på landjorden. En æra var slut, og disse vogtere blev endelig udryddet. Det troede jeg i hvert fald. Men det viste sig, at det ikke var alle, der døde styrtet. Flere af fangerne var så onde og magtfulde, at deres evner holdt dem i live. Disse faldende, ondskabsfulde væsener kravlede ud fra vraget og velsignede Gud for deres held. En katastrofe var afværget, men en ny var straks under opsejling. For disse fanger var alt andet end normale. De fleste gemte sig, fordi styrtet havde skadet dem. Men det er bare et spørgsmål om tid, før de forsundet sig og begynder deres egne planer imod os alle. Hele verden er i fare for disse faldende. Derfor samler jeg et hold, der skal opspore, fange eller eliminere dem, inden de kommer sig. Jeg skal bruge et hold af eksperter, som ikke er bange for at gøre det rigtige og forhindre en katastrofe. Jæger, som kan opspore og fange disse indsatte. Jeg søger ikke helte, som arbejder gratis for det bedste. Jeg har adskillige midler til rådighed, og kan som start tilbyde et sted, hvor du kan gemme dig, hvis det er nødvendigt. Logi med al den mad og drikke, du har brug for. Jeg kan tilbyde rigdom, eller magiske genstande, eller er der noget andet, dit hjerte begærer. Det eneste, du behøver at gøre, er at komme til den her adresse i det vestlige Thespians rige, og være parat til at arbejde sammen med andre ligesindede personer. Hvad siger du? Er du en fallen hunter?